det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Personligt, der går ikke ret lang tid, så kommer du på måltavlen igen. Du er næsten ved at være vant til det nu, men hvad tænkte du der, da den røg over stregen bag Radetzky? Jamen, jeg blev lidt overrasket. Jeg er i en duel med en af Brøndby-spillerne, og kommer lidt foran ham, og så ser jeg den passere ham, og så ja, en lille drøm at score på Brøndby-stadion. Der går i opfyldelse, og det var kanon fedt. Nu har du lavet tre af vores sidste mål. Hvorfor er du blevet så skarp på det sidste på den? Jeg ved ikke om det er på det seneste, men til træning scorer jeg også en del mål. Så ja, det er kommet med også, at jeg har haft selvtillid med i mit spil, og jeg har ture mere og afslutte og være mere med i boksen. Også i dag, hvor jeg spiller 9'er positionen, hvor man kommer med i boksen, og det kan jeg også meget godt lide. Ja, prøv lige at sætte nogle ord på det. Hvordan føler du dig tilpas på den position her i foråret, og også i efteråret? Blev du primært brugt på 8'erne, en af 8'er positionerne? Hvordan føler du dig egentlig tilpas deroppe? Om det har jeg jo prøvet før, og jeg synes, jeg kan spille flere forskellige pladser. Jeg har også prøvet at spille kant under Olafur, og selvfølgelig skal jeg ikke spille den som andre mere boksangriber. Jeg skal spille den som jeg bedst kan lide at spille den, og gå mere ned i banen og tilbyde mig der. Så det bliver noget lignende det samme som en 8'er-10'er position.